Ja, vi skal så prøve at forklare lidt om det der pixeler. Allerede ved at jeg har sagt det der, det viser hvor meget jeg har styr på det. Så skal jeg åbne her, eller hvad siger du, Camilla? Ja. Pixeler er et redigeringsprogram til billeder. Præcis. Og jeg øver mig i at arbejde på en Mac. Det er lidt skræmmende. Så vil du ind i billedet, og så finder vi et billede. Berlin, jeg håber ikke, der er nogen. Der. Og så kunne vi forestille os, at vi lige har lyst til at se en lokal skole i Himalaya-bjergene. Den ser sådan her ud. Ja, tror vi nok. Altså når man arbejder med billeder, så tager det jo bare rigtig lang tid for det at åbne op. Så der er det så. Der har vi et fint billede af Sunrise Academy i Indien. Så vi redigerer lidt på det, fordi det er utydeligt at se de søde børn. Det gør vi ved at trykke på effekter. Nej, jo, så kan vi lægge effekter henover. Sådan så vi for eksempel vil have det sort-hvid og en gammel dansk skole. Så kan vi prøve det. Måske. Måske arbejder bare ikke helt sådan med okay. Henry. Ja. Og hvordan ser Henry ud? Eller Henry. Hvis man var fra Frankrig. Den er meget langsom. Sådan der. Så kom vi lige tilbage til 1855. Så siger vi apply, hvis vi vil bevare det, eller cancel, hvis det ikke er godt nok. Vi canceler. Du synes ikke, det er flot i... Nej, det er ikke så tydeligt. Ja, men nu har vi lidt vist principperne i det her program, og så synes jeg måske, at vi skal stoppe den, sådan gemme den og proppe den på YouTube. Eller måske behøver vi ikke helt proppe den på YouTube, men ja, vi skal jo øve os i det her. Ja. Så vi siger, hvad? Done? Godt. Ja, vi siger done.